Hej skat. Nå, så er det på den igen. Jeg er kommet op til Renault igen nu, og de har fået sådan en hel række Captur, ja. De ser jo egentlig meget pæne ud. Der holder en blå en her først. Med en almindelig fælge. Krom. Pakke. Jeg ved ikke, om man kan se ind i den. Ikke rigtigt. Flot ud. Og her er der så en... Ja, den er vel ikke orange, den er nærmest rødbrun. En diesel, kan jeg se. Men meget den samme udgave. Rigtig noget af det samme derinde i dem. Jo, ser sådan ud. En sort. Jo, der var jeg ved at falde. Nå. Der holder en... sort mere. Så holder den her, hvor jeg godt kan lide en togfarve i orange og sort. Den er godt nok fin. Jeg ved godt, du ikke kan lide den togfarve der, men den er altså lidt sprød, den her. Så har vi sølv herfra. Den er kedelig. Det er sådan set en meget pæn bilmodel. Jeg er lidt spændt på at se, om jeg kan... Jeg skulle gerne kunne komme ud og prøve ind i dag. Jeg er lige kommet op. Sådan noget sorte og orange igen. Og det er måske ikke rødbrun, det er nærmest orange. Den er bare sådan lidt brunlig i det herude. Sort og blank, den er altså flot. Det er den. Den er vel at sammenligne med... Ja, det ved jeg ikke. Flot. Helt blank sort og flot. Og der holder en til. Og den rødbrun igen. Den blå.